Hvad er en rock chick for dig? En rock chick for mig, det er nok, jeg tror det er alle kvinder, som tør at gøre det her. Eller som gør det her, vil jeg faktisk hellere sige. Fordi jeg tør heller ikke at gøre det. Men at gøre det alligevel, gøre noget man ikke tør, det synes jeg er en rock chick. Det er en kvinde, som hviler i sig selv, som er sej, som tør gå over sine egne grænser, og som tør give slip i sang og virkelig leve sig selv ud. En rock chick er en pige, som er modig, som måske ikke tør i første omgang, men så alligevel vil blæse tingene igennem og bruger sig selv. En rock chick for mig er en, der tør at stille sig op og give en gas. En rock chick, det er en kvinde, som tør udtrykke sig selv og give den gas og fyre den af og være sårbar og blød og rå og skarp, og mens hun har det fantastisk. En rock chick for mig, det er en, der bare giver los og bare kaster sig ud i de udfordringer, som der kommer. En rock chick for mig er en modig pige, som tør at rode med nogle sider af sig selv, som hun måske ikke har rodet med før. Pige, som først og fremmest synger, som er sej, som tør at stille sig op og som tør trykke den af. Altså, jeg synes, at en rock chick, det er en, som tør overskride nogle grænser. Jeg synes, det er jeg har følt det i hvert fald som at få et ordentligt spark bag i og prøve nogle ting, som jeg ikke har prøvet før. Og så er det så heldigt, at det er sammen med nogle smadre søde kvinder, piger, damer og nogle super professionelle undervisere. Det synes jeg er fantastisk.